Hej igen. Længe siden. Vi har gået og tykket på, hvad vi skulle lave her efter jul, og så tænkte vi, at der er rigtig mange, som måske har glas kirsebærsauce til overs, eller selv har syltet nogle gode kirsebær eller andet. Det er i hvert fald de bedste, hvis man skal købe nogle. De er fra Selleberg, lavet på søde kirsebær, de smager helt fantastisk. Så vi har tænkt at lave sådan en kirsebærfromage. Det er både en dejlig dessert nu, men den kan også sagtens køre til sommer, og sådan nogle de kan holde sig relativt lang tid. Så det er sådan en god buffer her, og det er en hurtig dessert. Et glas syltet kirsebær, en halv liter drænet eller græsk yoghurt, om man selv dræner den eller køber den, det går lidt ud på et. Der er en halv liter økologisk piskefløde her, som er let pisket. Så er der lidt kirsebærsaft, vi har også købt den fra Selleberg. Gode grunde, vi skal bare bruge en lille smule til at opløse lidt husbærs i. Og noget sukker, 200 gram. Yoghurten. Så tager vi sådan et glas kirsebærsauce. Vender ned i. Jeg har her 6 små blade eller 3 store blade. Jeg vidste ikke, man kunne få små blade, men det er jo åbenbart sådan, det kommer i detailregi i dag. Så sådan 6 små blade her, og en lille deciliter kirsebærsaft. Over at smelte ved lav varme. Det går relativt hurtigt. Op i med dem. Bare forvent det godt kommer hurtigt. Og ned i det, der vender vi lige den her halv liter piskefløde. Så er fromagen i princippet færdig, når det er gjort. Så skal den bare hældes på glas og stå og hærde på køl i nogle timer, en 4-5 timer, vil jeg tro. Så det er sådan en ting, man enten kan lave dagen før eller om formiddagen, hvis man skal have gæster om aftenen. Eller. Så vores kirsebærfromage, der vil lave lidt knas til at komme på, så den ser lidt festlig ud. Det smager også dejligt, så der er lidt at tykke på. Lidt ristede nødder. Der bliver sådan lidt bakhvid chokolade, og så bare lidt fint snittet mørk chokolade. Den får sådan noget sødt og lidt bitter, der er noget, der knaser. Nødderne, lidt florsukker på. Og lidt vand. Så det bare bliver sådan en glasur. Så bare ud på noget bagepapir. Og så ind og bage i ovnen i 10 minutter ved 180 grader. Chokoladen smider vi op på en kande. En hvide chokoladekunde. Så den bare får lov til at stå og smelte. Hver gang den sætter sig, så skraber man den af. Det er ligesom når man laver røre i. Det skal så også op på et stykke bagepapir og ind og hærde på køl. Men det får sådan lidt crunch-agtigt. Det smager næsten som om det vil tilsætte nogle puffet ris. Men det giver sådan en god kontrast til det der bare rene, søde, hvide chokolade, så det er en meget vigtig måde at gøre det på. Så nu begynder chokoladen at smelte, og så får den sådan nogle, den bliver sådan en lille smule brun hver gang lige når at sætte sig, men det smager ikke brændt, det smager rigtig, rigtig dejligt. Den skal have det der, det er det der gør, at den kommer til at knase. Så op på et stykke bagepapir. Og så spreder det så godt ud som muligt, lidt tyndere lag jo bedre. Og så bare ind og hærde på køl. Så kan man brække det af i sådan nogle fine flager. Nå, nu er vores kirsebærfromage, den er hærdet i køleskabet, og så skal vi have den pyntet lidt af. Og der har vi jo som sagt lavet de her ristede nødder, som vi vendte i glasur. Og vores bagte hvide chokolade. Brændte hvide chokolade hedder den. Og så noget mørk chokolade. Og så har vi pisket lidt flødeskum til at komme på toppen. Så det bliver det, som skal gøre det knasende element i den. Så vi tager bare glasset. Lidt let pisket fløde i. Og så drysser lidt med det knasende her. Og så stikker vi sådan et par flager den hvide chokolade ned i.
og så et par skeer. Og så er det vores bud på en sådan lille valentines dessert.